Og velkommen til den her video, hvor jeg i dag vil lave et full face of makeup. Jeg har allerede preppet min hud med noget skincare, så det er egentlig min base. Og når jeg gør det, så går jeg så ind med denne her, som er min House Labs Foundation. Jeg elsker den her foundation. Og den blander jeg så op med min e.l.f. Halo Glow. Og blende. Og farven på min House Labs, det er altså 100 Light Neutral, og på denne her, der hedder den Shade 2 Fair Light. Og nu der går jeg altså ind med min Kaja Cosmetics Contour, og den har jeg i farven Almond. Og den lægger jeg egentlig bare lige her, for sådan at shape mit ansigt lidt. Den er seriøst så blød, den her. Altså, jeg elsker at bruge den. Og der går jeg så bare ind med en helt almindelig børste, og her på næsen, der dupper jeg det mere, end jeg sådan børster det ind. Og I kan se her, altså, den blender som smør. Den blender så lækkert, den her. Altså, se der. Look at this. Og jeg lægger den sådan lidt på midten af mit, altså sådan ikke helt op på mit kindben, men sådan lidt under mit kindben, for sådan virkelig at forme mit ansigt. Gør det, så går jeg så ind med min Makeup by Mario, og jeg elsker den her. Hvis I ser mine videoer, så ved I, at det her er min go-to every single day. Jeg har egentlig bare noget på mit børste, og det lægger jeg lige lidt højere op, og det er egentlig for at få det her varme ind i ansigtet. Jeg elsker denne her. Altså, den blender bare ind i min hud som smør. Og det ligger så flot altid. Jeg kan altid regne med den her. Og denne her har jeg altså i farven medium. Nu går jeg ind med min House Labs Concealer, og den ligger jeg egentlig bare sådan lige herinde ved det inderste af mit øje. Og så gør jeg sådan her. Her og her. Og det er for også at give mit ansigt det der løft. Der tager jeg altså bare en lille concealerbørste, og så dupper jeg det bare ind her. Kan I se, hvor meget det her det gør? Det er så vildt. Det her under mine øjne, det lader jeg altså altid sådan lige sidde lidt, imens at jeg blender resten ud, fordi at det må gerne være sådan lidt, ikke indtørret, men det blender meget flottere, hvis den lige får lov at sidde lidt. Når jeg så har gjort det, så går jeg ind med min elskede Rare Beauty Blush. Jeg har overvejet, om jeg skal have købt mig en Rode, men jeg ved, at det kommer til Danmark snart i Sephora, så jeg er sådan lidt, jeg kan lige så godt vente til, at de kommer, end at jeg skal betale endnu mere for at bestille det på deres egen hjemmeside. Og der tager jeg så bare lige sådan en flad børste her og blender det ud med. Altså se, hvor flot det her er. Altså wow. Den ligger jeg rimelig højt på min kindben, kan I se, men så blender jeg den altså lidt ind under her sammen. Hvis man kan sige det, altså sådan ind under mine øjne også. For sådan at give det lidt det der sunkist, som om man lige har været lidt for meget i solen. Så har jeg altså for nyligt købt de her 3 fra Tinted Beauty, som er deres Liquid Luminizer. Og jeg tænker, at jeg skal ind med en af de farver. Jeg har både den, der hedder Radiant, Mother of Pearl og Golden Hour. Og jeg tænker faktisk lidt at gå ind med den, der hedder Mother of Pearl måske. Det her er altså de 3 farver, som det er, jeg har købt. Og jeg tænker faktisk lidt, at jeg ville have gået ind med den, der hedder Mother of Pearl. Men nu ser jeg, at den her er sådan lidt peachy, så jeg tænker faktisk, at jeg går ind med denne her, og det er den, der hedder Radiant. Jeg har altså ikke prøvet de her før. Jeg har lige åbnet den ud af pakken, så jeg ved ikke... Okay, den er lidt tyk på det her. Spændende. Altså det kan være, det her det fucker min makeup op nu. Og det lægger jeg egentlig bare her. Og det samme gør jeg herover. Sådan igen højt op på min kindben. Okay. Okay, det giver da sådan lidt et shine. Men man kan også godt se, at jeg har givet 20 kroner for den. Jeg mener faktisk, at jeg kun gav 14 kroner for dem her, fordi at der var sådan noget tilbud noget, fordi det var bare sådan last-agtigt end i normal. Og altså, jeg føler, at den giver den shine, som den skal.
Nu skal vi altså ind med min elskede Huda Beauty. Jeg elsker den her, og jeg har den i farven Cupcake. Og altså, jeg har haft den her i, det er faktisk lidt nasty, men jeg har haft den her i 7 år, tror jeg, og den er til dagen i dag stadig ikke tom. Miss Huda Beauty, you did it. Og den ligger jeg egentlig bare lige her. Og så ligger jeg altså her ind ved min næse og under mit øje. Det resterende af mit ansigt, det sætter jeg altså med den her Huda Beauty Press Powder, og den har jeg i farven Peach Cupcake, og det tager altså bare sådan en fast børste her, og sætter hele min makeup med den. Nu er det altså tid til alt det resterende puder, og her der går jeg ind med min Makeup by Mario's Soft Sculpt Bronzer, og den har jeg i farven Light Medium, og den ser sådan her ud. Jeg går egentlig ind med min Kaja-børste, og så kører jeg egentlig bare rundt her. Meget light-handed og meget forsigtig. Fordi den er rimelig pigmenteret. Og jeg lægger det selvfølgelig heroppe i min pande for at smalle den lidt. Jeg har en feedback lige nu, så derfor så kan min pande godt se lidt stor ud. Så der lægger jeg altså bare lige godt med bronzer heroppe for at sørge for, at min pande den syner lidt mindre. Og nu skal jeg ind med noget blush, og der tænker jeg, at jeg går ind med denne her fra Milani, som hedder Luminiso, tror jeg. Og der bruger jeg altså bare lige sådan en angled brush her, og så lægger jeg den bare på her. Og den er så pæn, den her. Altså, den har lidt sådan et shine i sig, så den er bare så fin. Det sidste puderprodukt her, jeg går ind med, det er denne her fra Imitation A, som jeg har farven Rose Glow. Jeg skulle til at sige Gold Glow, og den er altså også bare meget fin. Og der bruger jeg godt nok sådan lidt en fast børste, fordi jeg ikke lige kan finde min anden highlighterbørste, men jeg vil normalt ikke bruge så fast en børste til det. Altså wow, min makeup lige nu. Og nu der går jeg altså ind med min One Size Powder Melt, og det er bare lige for at blende hele den her makeup sammen. Elsker den her. Den er så god til at blende alt pænt sammen. Og nu der går jeg altså ind med den her Beauty Bay Neutral palette med 16 farver. Og jeg starter egentlig med at gå ind med den her oppe, der hedder Canyon, og den ligger jeg egentlig bare sådan i min outer corner her. Over hele øjenlåget. Og den går jeg egentlig ind med for sådan lige at give lidt skygge til øjet her. Når jeg har gjort det, så vender jeg lige børsten om, og så går jeg ind med den, der hedder Cowboy, som er den mørkebrune, der ligger herover. Og den ligger jeg her i det yderste del af mit øje. Meget sådan kompakt herude, hvor jeg stadigvæk lige passer på, at det ikke bliver for mørkt. Og så går jeg egentlig ind med den børste, jeg brugte før, og blender det sammen med det andet, så det bliver lidt mere nedtonet. Så tænker jeg faktisk lige at gå ind med den her ned, som hedder Clam, som er lidt mere varm i tonen og ligger lidt mere ind på øjet her. Så har jeg altså den her eyeliner her fra Essence, som jeg går ind, hvis jeg kan åbne den, og ligger i min sådan kant waterline. Hedder det det? Det tror jeg, det hedder. Så lige ind med sådan en lille børste her og blender det ud. Og så går jeg så ind med den her børste her, hvor der var det brune på, og blender, så det ikke sådan er så hårdt at se på, hvis det giver mening. Og så ser øjenmakeupen altså sådan her ud, og indtil videre synes jeg, at det er virkelig flot. Det er meget sådan, hun er der-agtig, men jeg kan godt lide det. Og så går jeg ind med sådan en her tynd pensel, og finder igen den her palette frem, og tager en mørkebrun. Jeg bruger den der hedder Clam igen, og så laver jeg altså lige en lille vinge herude. Så topper jeg det altså lige af med en mascara her, og der går jeg altså ind med den her Maybelline Lash Sensation. Wow! Nu topper jeg det altså af med en mascara, og der går jeg ind med den her Maybelline Lash Sensational mascara. Jeg tager lige mit spejl helt herhen, fordi at jeg har
fundet ud af, at hvis man bare kigger nedad, så rammer man ikke øjenlåget. Nu går jeg så lige ind og lægger lidt farve i min øjenbryn, og der bruger jeg bare den her Benefit Precisely My Brow Pencil i farven, det ved jeg faktisk slet ikke. 3,5. Og det er bare lige for at få lidt farve tilbage ind i min øjenbryn. Og nu har jeg lige fået lidt color back in my eyebrows. Så går vi også ind med final step, som er læber. Når jeg laver mine læber, så kan jeg godt lide lige at tage min foundation børste og dupe oven på mine læber, fordi jeg har rimelig pigmenterede farvede læber. Mine læber er faktisk meget røde i sig selv, så det er jeg ikke særlig vild med. WB7 Lip Liner, Lip Twister i farven Rust, tror jeg. Og den lægger jeg egentlig bare lige sådan på læben her. Og så kan jeg godt finde på lige at tage en børste, hvis jeg lige kan finde den. En flad børste. Det har jeg måske ikke liggende her, eller hvad? Jeg har den her. Der. En flad børste, og så bare lige clean up. Så går jeg ind med denne her, som er min Maybelline Lifter Gloss i farven... Hvor står det henne? Det ved jeg ikke. 008 Stone. Det stod op på toppen. Og det her, det er altså the final look. Og jeg synes, det er blevet så flot. Jeg elsker det, og synes, det er ikke for meget, men det er heller ikke for lidt. Altså, jeg synes, det er så pænt til mine øjne, det her look her. Men det var alt for den her video. Jeg håber, at du kunne lide at se med, og så håber jeg helt bestemt også, at jeg ser dig i min næste video. Hej!